Velkommen til YouBio, en interaktiv e-bog i biologi, bioteknologi og idræt. I denne tutorial skal I høre nærmere om økologidelen af YouBio. Her ses den samlede indholdsfortegnelse. Økologidelen består af fem kapitler på over 300 sider og med ca. 325 figurer. Lad os se nærmere på kapitlerne. Vi starter med kapitel 26. Kapitlet omhandler grundlæggende økologi. Det er opdelt i fire dele, Første del handler om energi og produktion, herunder primær og sekundær produktion. Anden del handler om energistrøm i f.eks. fødekæder og fødenet. Tredje del handler om populationsbiologi, hvor en lang række emner tages op, f.eks. populationsbestemmelser, prædation og truede arter. Fjerde og sidste del handler om adfærdsbiologi, som f.eks. territorier, kuldstørrelser og personligheden hos dyr. Lad os kigge nærmere på et par sider. Vi tager kapitel 26.5.6 om prædation. Til venstre ses en illustration af nicheopdeling en rest fra det foregående delkapitel. Bladrer vi en gang, ses et par klassiske byttedyr rovdyr kurver, og bladrer vi en gang til, ses en figur, der viser konsekvenserne af at indføre en ny art i det økosystem. Bladrer vi en sidste gang, ses giftfrøer med stærke pangfarver, hvorved det signalerer blive væk til rovdyr. Vi går tilbage igen. Vi tager kapitel 27. Kapitlet handler om stofkredsløb. Det er inddelt i to dele, Første del omhandler nedbryderne, altså svampe, bakterier og større dyr. Anden del omhandler de forskellige stofkredsløb, f.eks. For eksempel kvælstofkredsløbet. Lad os kigge nærmere på kapitel 27.1. Her ses en illustration af, hvor de forskellige grundstoffer findes i en organisme, f.eks. at der sidder fosfor i ATP. Bladrer vi en gang, ses en forenklet fødekæde, hvor de generelle stofkredsløb er illustreret. Blad vi en gang mere, ses en illustration af nogle af de vigtigste større nedbrydere, såsom bænkebider og regnorm. Vi smutter tilbage og ser på næste kapitel. Det er kapitel 28. Kapitlet handler om jordbund og plantefysiologi. Det er opdelt i fire dele. Første del handler om jord, hævner muld og morjord. Anden del handler om planter, hævner taksonomi og forskellige typer planter med fokus på blomsterplanterne. Tredje del handler om optag og transport i planterne. Men sidste del handler om problemer for jordbunden. Lad os kigge nærmere på kapitel 28.3.6. På figuren ses opbygningen af en blomst hos blomsterplanter. Bladet vi en gang ses forskellige typer blomster og frugtknuder og afgivelsen af pollen fra en støvknap. Bladet vi endnu en gang ses støvkornets vej fra støvfang ned gennem griffelen til befrugtningen. Vi kigger på næste kapitel. Det er kapitel 29, og det handler om forskellige økosystemer. Det er opdelt i syv dele, hver del med fokus på et bestemt økosystem. Første del ser nærmere på søen, 2. del på vandløbet, tredjedel del på havet, 4. del på skoven, 5. del på ørkenen, 6. del på polarområderne og 7. og sidste del til på verdensrummet som muligt økosystem. Lad os kigge nærmere på kapitel 29.2.2. Her ses et billede af en sø. Hvis vi bladrer en gang, ses lysintensiteten ned gennem vandmasserne og til højere måling af sigtdybden. Bladrer vi igen, ses pH-svingninger i løbet af døgnet, og bladrer vi igen, ses de tilsvarende ildsvingninger i døgnet. Bladrer vi en sidste gang, kan vi se udviklingen af temperaturspringlag i en dyb sø i løbet af året. Lad os se på sidste kapitel. Kapitel 30. Kapitlet handler om forurening. Det er opdelt i fem dele. Første del kigger nærmere på forurening af vand. Det kunne være forskellige typer, såsom primær og sekundær forurening, men det kunne også være forskellige områder, såsom søer og havet. Anden del ser på vandrensning. Tredjedel ser nærmere på luftforurening, f.eks. radioaktivitet og ødelæggelse af ozonlaget. Fjerdedel ser nærmere på klimaforandringerne, f.eks. med drivseffekt og effekterne af den globale opvarmning. Femte og sidste del handler om naturgenopretning. Lad os se nærmere på kapitel 30, 5, 3. Bladrer vi lige en gang, ser vi en illustration af solens effekt på temperaturudviklingen på jorden. Bladrer vi en gang til, ses temperaturudviklingen nu, og så den del, der kan tilskrives solen og vulkansk aktivitet. Til højre ses afsmeltningen af is fra Grønland og Antarktis. Bladr vi en gang til, ses en gletsjers tilbagetrækning gennem 75 år, og bladr vi en sidste gang, ses en smeltevandsflod fra Grønland og effekten af smeltende hav og landis på vandstanden. Der er naturligvis resuméer sidst i hvert kapitel, og husk så, at du kun har set ganske lidt af økologibogen. Der er meget mere. Og hele Jubio indbefatter altså også en fysiologibog, en biokemibog og en genetik- og genteknologibog ud over økologidelen.